Herovre til venstre, der ser vi et kredsløb, der er en kombination af både serielle og parallelle forbindelser. Overordnet er det nok en serieforbindelse i det vi først ser ind i. Det er en komponent, der sidder i serie som er en parallel kredsløb, og parallelkredsløbet det har faktisk indbygget serieforbindelser, og så har vi en kondensator hernede for enden, der sidder i serie med det igen. Så det er altså, hvad vi kalder en blandet forbindelse, og hvordan vi skal betragte overordnet, så er det hovedsageligt en serieforbindelse. Der er et spørgsmål i opgaven her, og det er UCD, at man skal regne som en vektor. Hvilken spænding vil man kunne måle i punkt C i forhold til punkt D? Det er altså hovedopgaven, men før man kommer dertil, er der en del udregninger, man skal udføre. Det her er jo bare et eksempel på, hvordan en opgave kan lyde. Der kan være mange muligheder. I dette tilfælde, så har vi en forsyningsspænding på 230 volt AC 50 Hz, og vi har komponentværdier på samtlige komponenter i kredsløbet. Det vil sige, så kan vi regne en samlet impedans for hele kredsløbet, og dermed så kan vi regne strømmen i. Denne strøm i, den deler sig i en I1 og en I2, og disse to strømme samles igen hernede i bunden, så vi igen har I til at løbe ned igennem C2. Selve impedansen, jamen det er jo, vi kan sige, en serieforbindelse af XL1, der sidder i serie med en parallelforbindelse, og denne parallelforbindelse den består af to serieforbindelser, og det der igen i serie med C2. Når vi har beregnet strømmen I, så kan vi beregne spændingsfaldet over L1 og C2, og dermed beregne spændingen over parallelforbindelsen. Når vi har spænding over parallelforbindelsen, jamen så er det nemt nok at regne strømmen i 1, og med Kirchhoffs lov kan vi regne efterfølgende i 2. Når vi har strømmen i 1 og i 2, jamen så er det nemt nok at regne spændingsfaldet hen over R2 og C2, og dermed har vi mulighed for at regne spændingsfaldet UCD. Vi kunne i princippet også regne spændingsfaldet over R1 og L2, fordi det vil også give spændingsfaldet UCD. Vi vil se på udregning, hvordan man eventuelt kan udføre det her på. Modstandsværdierne de er oplyst direkte, hvorimod reaktanserne, dem skal vi beregne. Og det vil man typisk gøre for alle spoler og kondensatorer, sådan vi har disse værdier. Man kan se her, at det er udregnet vektorielt, fordi at senere så har vi brug for både længde og vinkel på reaktanserne, så vi kan regne en samlet impedans. Og den samlede impedans, det er det, vi regner efterfølgende. Man kunne selvfølgelig også godt regne en impedans her over Z1, altså bare for de to komponenter, og en Z2 herover, og så håndtere det på den måde. Det er helt op til den enkelte. Men her, der er det altså en samlet impedans, og det er jo som nævnt tidligere en serieforbindelse af XL1, parallelforbindelsen og XC2. XL1 og XC2 står herude, og her har vi så udregning for selve parallelforbindelsen. Det er bare de reciprokke værdier, og så den ene gren er bestående af R1 og C1, CNC, altså disse henholdsvis modstand og reaktans skal bare lægge sammen, og i gren nummer 2 er det jo bare XL2 og R2. Vi indsætter nogle talværdier, og vi ender ud med en impedans på 74,2 i en vinkel på 17,7. Så kan vi beregne den samlede strøm I, og det er så den tilførte spænding UAF, divideret med impedansen. Egentlig nu så gør vi UAF til at være reference, fordi vi sætter den i 0 grader. Og hvis man nu skulle tegne et komplet strømspændingsvektordiagram, jamen så er det den her, der er reference. Så kan man jo så tegne strømmen i og senere hen i 1 og i 2, hvor vi udregner og så kommer til at bygge spændingsfalden op og komponenterne, og således at vi får placeret punkt E, C, D og B i vores spændingsvektordiagram. Det vil vi ikke gøre her. Vi ser kun på de udregninger, der nu tilhører kredsløbet. Når vi har den her strøm her,
jamen så kan vi beregne spændingsfaldet hen over parallelforbindelsen, i det at den er jo den tilførte spænding minus spændingsfaldet hen over L1 og spændingsfaldet hen over 2. Så har vi spændingen her, der er tilbage. Så UBE, som jeg kalder den, det er altså potentialet i punkt B i forhold til E, og dermed spændingen over parallelforbindelsen. Det er altså en tilført spænding, UAF minus, så er det så strømmen gange XL1 og XC2. Vi indsætter værdier 230 ved 0 minus strømmen heroppe fra, værdien for XL1 og XC2. Lægger de to værdier sammen, fordi at det er jo den samme strøm, der løber igennem XL1, som det er igennem XC2, og derfor skal vi lægge det sammen. Og så tilbage, så har vi 219,6 volt i en vinkel af minus 13,8. Når vi har spænding herinde over parallelforbindelsen, jamen så er det, at vi begynder at beregne strømmen i 1 for eksempel. Og det er altså spænding over parallelforbindelsen, divideret med de to komponenter, der nu begrænser strømmen i 1. Vi ender på 2,48 ampere i en vinkel af positiv 26,1. Når vi har i 1 og I, jamen så er det jo nemt at regne i 2 med Kirchhoffs lov, fordi at I den splitter jo op i 1 og i 2, så i 2 må være tilført strøm I minus i 1. Det skriver vi hernede, indsætter talværdier, og så ender vi på en strøm på 2,16 ampere i en vinkel af minus 70,4. Nu har vi så mulighed for at regne UCD, fordi at det er potentialet i C i forhold til D. Vi skal altså bevæge os fra D og så heroppe i punkt C. Vi kan ikke tage den direkte vej, for vi kender den ikke, men vi kan gå ned igennem R2 og op igennem C1. Går vi ned igennem R2, så skal vi huske, at spændingsvektorerne de er modsat rette strømmen. Det vil sige, at spændingsvektoren herover peger opad. Når vi så går den her vej ned, så går vi modsat pileretning på spændingsvektoren. Det vil sige, at ledet herover skal være negativ. Går vi herover, det er samme potentiale, det er E hele vejen. Og så går vi opad. Så er vi i punkt C. Når vi går opad, så går vi mod strømmen i 1, og dermed så går vi med spændingsvektoren, der vil være hen over C1. Det vil sige, at spændingsvektoren C1 skal være positiv. Så vi har altså UCD er lige med UC1 minus UR2. Vi kender ikke de spændingsfald, men vi kan nemt regne begge to, fordi at UC1 er jo strømmen I1 gange X1, og UR2 er jo strømmen I2 gange R2. Indsætter talværdier, og vi ender ud med en spænding på 24,7 i en vinkel af minus 30,5 volt. Så det var den hurtige udregning på at beregne UCD, og der kunne jo som sagt være mange andre muligheder i, hvad for nogle ting, der skal besvares, og man kunne også, hvis man laver lidt flere udregninger, lave et komplekst spændingsstrøm-vektordiagram over kredsløbet.